Nybegamer her med endnu en video, og i dag der skal vi endnu en gang spille noget mere Gym Simulator. Jeg havde en optagelse, som er gået tabt, fordi at, ja, jeg sender den til min edit af flæk.dk, som han også hedder. Ja, han havde ikke noget, der downloadede den, for at sige det mildt ud, så vi fik lavet det ting sidste gang, som I så ikke kommer til at se. Vi fik lavet en overetage her mere, eller en overetage hedder det så. Sådan så, at vi kunne få noget mere ovenpå og sådan lidt. Og ja, hvad lavede vi ellers sidst? Det kan jeg ikke huske. Jo, fik sat det her boksehaløjse arena noget op hernede. Og sådan nogle her, som ja, jeg ikke ved, hvad er. Skal vi lige prøve noget at lave en ren boksehal ovenpå. Nej, ikke ren boksehal kun, men det lige. Hov, det var ikke den vej, vi skulle. Men det er i hvert fald lige min højeste idé, at jeg har, at vi skal have lavet noget boksehaløjse heroppe. Så laver vi en hel boksehal heroppe, lige indtil videre i hvert fald. Og så skal vi lige have to af dem her, og de fylder rimelig meget. Hvordan vil vi have dem til at stå? Lad mig se. Åh, der kom allerede en op og boksede heroppe. Nice. Lidt herhen af. Satte jeg den sådan lidt. Men det er lige meget. Kommer der så nogen her op? Eller hvad gør man herop? Jeg har ikke forstået det helt endnu. Og ja, de har ikke fjernet det der jule heller. Nå, det kommer der så først næste dag, fordi vi har lukket nu her. Der kommer ikke kun til at være bokse heller sat op. Kan jeg nå at sætte det op før? Fordi nej, det close the door, der var meget stød en eller anden. Ja, ja. Vi skal ned til det her boksevent i starten af den her video allerede. Så ja, vi kan nok nå det en gang til mere. Ellers ved jeg ikke, hvad vi skal i videoen. Ellers, men ja, det finder jeg ud af til den tid. Så jeg har ikke planlagt noget. Jeg har bare planlagt lige at skulle fortælle jer, hvad der var sket. Og vi skal lige gennem alt det her copyright noget. Det tror jeg nok, det er. Jeg ved det ikke. Men vi skal være klar til, at hvad hedder det så? Boksekampen går i gang nu her. Så lad os se. Vi køber 4 mere. Vi køber så mange vi kan, når det er, vi har råd til det. Vi skal selvfølgelig også have andet derop. Men hvis I har andre idéer derop til, så skriv det gerne ned i kommentarerne. Og jeg skal vise jer noget, når vi lige har sovet ned til næste dag. Men hvis I har andre idéer til, hvad jeg, hvad for nogle spil I ellers vil se, og sådan noget der. Og sådan en anden ting. Hvad jeg laver I? Altså, jeg kan se, der er en del, der ser med, men I ikke alle sammen subscribet. Det vil ikke. Det er gratis, og det er lækkert, og det er nemt. Og så går jeg ikke glip af nogen videoer som den her slags, og alle andre videoer på min kanal. Jeg kan ikke huske, så mange procenter det er. Det kan være, det kommer op lige her. 9% eller sådan noget, der ser mine videoer som. Nej, ikke 9%, som er. Jo, som er subscribet, men nogle, hvad er det så? Nogle 80%, der er som ikke er subscribet. Altså, det er nemt, og det er lækkert, og man vil ikke kunne klippe af det da. Det vil jeg da selv ikke gøre, hvad jeg mener. Så ja, det kan være, det kommer op på skærmen i den her video. Hvis jeg husker at sende det til flæk.dk billedet af det, eller hvad man nu siger. Så ja, hvis jeg håber at sende det til ham, men der er også link i beskrivelsen altid til ham, så ja. Gå ind og like og subscribe til ham også, og han laver nogle gode content-videoer og sådan noget der. Han har en blandt andet en 5M-kanal, hvor han, ja, deler 5M. Og for det andet, det har jeg forresten også begyndt at få lavet, som han også redigerer. Det er ikke mig selv. Jo, jeg har redigeret en video på den allerede. Så ja, det var bare lige for at få en video op. Jeg har bare ikke lavet nogen former for banner eller noget derinde. Jo, logoet har jeg lavet. Men hvis I godt kan lide 5M, så er der et link i beskrivelsen til, hvis jeg husker at sætte det ind, det klemmer jeg tit sådan noget der. Det er ikke sådan noget, jeg er god til at huske at gøre. Kom ind og sove, jeg ved godt, jeg har et andet hjem også. Men jeg ved ikke, hvornår de fjerner det her julehaløjse af noget fra jul af. Det var bare, de mener der stadig, det skal være sne. Hvor mange ting kan vi købe her? Her, der vil jeg prøve at lave det sådan lidt bedre end det andet ned under det her. Så er de også kommet på plads. Det er både en blå og en rød. Ja, ja, han skal hen og bokse ham der. Han skal ikke hen og. Hvad vil vi have ovenpå, tænker vi lidt. Lad os prøve at gå efter noget af det med gode.
Ja, du stod altså lidt dumt der, hallo? Så lad os lige, hallo? Hvem sagde noget for fyldt op i de forskellige vendingsmaskiner? Jeg kan ikke bare købe noget, mens jeg er i gang, men fair nok. Nå, er det noget med, at der var en mærkelig bug her sidst? Der var ikke det der glas, synes jeg. Så hvor skal vi starte henne med at lave om? Og der sker i hvert fald masser af penge, ting og sager. Der sker masser af ting. Oh my god, hvordan ser det ud ovenpå egentlig? Okay, der er mennesker. Her, hvorfor købte jeg egentlig så mange? Nå, så gør vi det bare en gang til her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte så mange. Det var meget mystisk og mystisk. Pystisk, fystisk. Så... Oh my god, forsvind ikke fra mig af, altså. Men ja, hvad det, I synes om mikrofonen? Stop. Tak. Den har lidt sit egen liv lige nu, sørg for det. Der var lige sgu ret på det en gang, og... Hvorfor moonwalker du? Okay, du er mærkelig. Skummen fjerner dig, og... Jeg tror, vi laver boksehal ovenpå, eller hvad du kalder det. Og sætter, altså ikke fuldstændig kun, men ned den ene ende, der laver vi bokseringen. Start her, er det for lidt mellemrum, eller hvad? Det er sådan, jeg tænker, jeg vil have det. Og mund vind over, og han var selvfølgelig allerede placeret, og vi køber lige god, det er god boksetræning, det der op. Ja, tak. Og der var to kunder, vi lige skal håndtere her en gang. Og så skal vi ind og have købt nogle, der var også tre umiddelbart. Og den ene skal der os til VIP, nice. Der var fire. Standard mellem chip, hurtigere. Så er der ikke flere lige i forløbet. Hvor mange medlemmer har vi? 170. Okay, det går rigtig tøj der væk. Så få det der væk. Altså, helt ærligt. Få det nu væk. Vi købte 4 dus. Og det passede perfekt til at kunne sætte 2 flere op af dem her. Og lad os se. Hvad har vi så her? Der er ikke så mange, bare en enkelt af dem. Vent, den og jeg, så skal vi bare lige købe lidt flere stykker. Kan de også bruge det næste dag? Shit, lad os lige skynde os her. Og komme til boksevenet. Jeg er lige glad med dørene lige nu, nu skal jeg bare skynde mig og løbe derhen. Kom nu, nå det. Jeg skal være med til det boksevent igen. Jeg synes, det er så cool, og du ligger der og sover. Det skal du så ikke gøre, det skal vi også lige have gjort noget ved. Og jeg har rent faktisk før lige sådan, ja, før tid, så skål en gang. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, om hvorfor nogle penge jeg får, og hvorfor nogle penge jeg ikke får. Om jeg bare får alle pengene for dem, der ikke vinder, eller... Hvad skal jeg med det overhovedet, alle de her mobiler? Jeg ved ikke, hvad de vil give mig, altså hvad er det for noget mærkeligt noget at give en og briller? En knap nul. Fuck you. Okay, tal dog pænt, mand. Det må man ikke sige, men... Ja, så skal boksekampen bare gå i gang, og... Det er hverken fleste boksekamp... Og blå er... Ikke ude. Men det er ligesom om, at han bare får slag en rød hele tiden. Jeg forstår ikke meningen med det, hvorfor er det den røde. Der... Altid vinder... Kommer hun ikke bare herhen? Nå, ja, det må du selv om, altså. Hvornår møder de så ind? Jeg aner det simpelthen ikke. Lige der. Så det kan være, at folk smider det ud fremover, i stedet for, at vi selv skal til at gøre det her. Jeg håber, at det er lidt... Oh my... God, der var noget galt. Jeg synes, jeg har trykket flere gange på den. Come on. Girls, come on, boys.
Oh my god, det driller der mig lige nu. Vi er kommet i level 14, der er det ikke lige set. Var det 4? Ja tak, så bliver vi nok lige nødt til at gå herind og tage imod. Hvad sker der, hvis man ikke tager dem? Oh my god, der er stress på. Der er stress, hårdt arbejde med det. Så hvad det er, det er du sikkert også i virkeligheden. Så yes, det er super. Vi har allerede 40 lige om nu. Ja, det har vi lige præcis 40 nu. Ja, 40 klik. Så lad mig lige se her en gang. VIP, får vi ikke? Vi får ikke 50, det tror jeg ikke på lige. Ja, står så ikke 100% lige, men det er så, hvad det er, det kan jeg ikke lige. I hvert fald 1, 2, 3, 4, 5, ja, et par stykker. En 5-6 stykker. Kan I tælle, hvor mange det er? Så skriv det ned i kommentarerne i hvert fald. Ellers vil jeg bare slutte den her video for den her gang, så vi ses i min næste video. I må have det godt indtil næste gang, og alt det der, så vi ses bare. Næste video, så vi ses i næste video. Hej YouTube!